velkommen til Hvad vil du vide med John. Hej Ulrik. Vi starter i dag med, at jeg lige forklarer helt fuldstændig straight out of the way, som man siger, hvad er en flaske? Ja, gå du bare i gang med det, John. Det ved du sikkert alt om. Det er nemlig det, jeg gør, Ulrik. Okay, nu skal I vide, hvad en flaske er. En flaske er sådan et stort et, der står på et gulv, ikke? Den kan man så fylde op med skum, og så kan man ellers hoppe op i den, og så kan man ligesom tage bad i den. Det er nemlig det, en flaske er. Ej, John. Det er det altså ikke. Det er ikke en flaske, det du står og beskriver der. Det er det ikke. Så må jeg jo lige gøre det. Ja. Jamen, så må du jo gøre det, Ulrik. Ja, så gør jeg det. En flaske er... Og hør nu godt efter. Det er sådan en, som man kan åbne, og så kan man sætte sig ind i den. Og så kan man starte motoren, og så kan man sætte den i første gear, og så kan man træde på speederen. Og må du eddermame holde op, Ulrik. Det er overhovedet ikke en flaske, det du sidder og snakker om der. Det er en tomat, det ved alle. Det er da fuldstændig flippet, du sidder og siger det der. Så må jeg lige gøre det forfra, for jeg har lige tænkt over noget. Du har ret. Det er helt forkert, at man kan tage bad i det. Det, man kan gøre, er... Man kan vaske sine grise i den. Det er jo det, jeg siger hele tiden. Det er sådan et stort kar, og så sætter man noget skum i, og så putter man nogle af sine grise ned i, og så vasker man dem. Ja, det kan faktisk godt være, du har ret i det. Det kan godt være, John. Men det er ikke helt rigtigt. Er det nu ikke det? Nå, så det er det ikke, Ulrik. Jaha, men så må du hellere forklare, hvad det så er. Ja, så kommer den her. Det er nemlig rigtigt, det der med, det er noget med grise. Men det, man gør, er, man sætter en form for malkeapparat på grisens bryster. Og så malker man det, der er ud af den, op i en karton. Og den karton bruger man så til at putte på sine cornflakes. Det er nemlig det er. Det er en flaske. Må du da undlyne mig lige bede om min himmelblå. Det er helt overdrevet forkert, det der, Ulrik. Så sagt som jeg hedder John, så er det ikke en flaske. Nu siger jeg lige, hvad en flaske er igen. En flaske, den har 2 mærkelige øjne, og så har den sådan en lang snabel, og ud af numsen på den stikker der en spade. Det ved alle, Ulrik. Ved du hvad, John? Jeg tror faktisk, det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt, det med spaden. Det tror jeg faktisk. Ej, hør, det er helt forkert. En flaske er en beholder, som man kan have vand eller saftevand i. Det er en flaske. Ej, ved du nu hvad? Det vidste jeg da godt. Det er da helt i hovedet, jeg vidste jeg da godt, John. Ej, det vidste jeg da godt. Ja, nemlig, det kan jeg love dig for, jeg også vidste det der. Det var nemlig lige det, jeg vidste.